Hej så sammen, der er Harmon her i dag, så vil jeg gerne lave den her video, hvor jeg viser, hvad jeg har fået med i pakken her i dag. Jeg har købt den på Pulsort, som vi kan se, og det jeg har fået, det er .hack Mutation Part 2, som er en del af .hack-serien, hvor der kun findes fire her i Europa, mener jeg. Og ja, det er det så, men det hedder .hack-serien, og det er til PlayStation 2, og det er en af de få spil, som virkelig er gode, og de er faktisk blevet ekstremt dyre her på det seneste, netop fordi den er så god. Den er en serie på 4, som jeg sagde før, og den er gang med at spille nu, som jeg viser også på YouTube, det er del 1, som hedder Infection. Den er så gang med at spille nu, og en af de problemer, der var med de forskellige, eller med de fjerde spil her, det var, at de fulgte efter hinanden. Men det fede ved det her, det er også, at den inkluderer et DVD-OVA, som indeholder en anime, hvor man kan se sådan, hvad der sker ud i den virkelige verden. Så ja, hvis jeg kan, så vil jeg gerne lige prøve at åbne den. Eller skal jeg egentlig det? Skal jeg egentlig det? Fordi hvis man tænker rigtig over det, så er det her spil en af de få sjældne spil, som der findes, og den er blevet dyr, så jeg kunne godt sælge den til højstbydende eller sådan noget i stil. Men jeg kunne også være forsigtig, altså bare lige åbne dem sådan her, og så lige åbne den her. Vent, hvad? Ellen igen her. Oh god. Vent, hvad? Der er ikke en DVD? Vent, jo, okay, godt. Nej, vent. Hvor er noget af DVD'en henne? Er den der ikke? Eller hvad? Der burde være en ekstra DVD med den her. Oh god. Jeg tror, der er en eller anden galt her. Jeg tror, at Cool Shop. Der er heller ikke noget endnu der. Okay, det må jeg lige tjekke på. Giv mig lige to. Ja, det her, det burde være, det burde være en anden form for DVD-ting. Hvorfor er ikke det? Der burde være en DVD med en, det her. Der er en eller anden gal her. Der er en eller anden fuldstændig gal her. Data load. Og det er et nyt game. Jeg sidder hjemme inden. Hvor er det, what the fuck? Ja, det er så part 3, det er ikke det, der er problemet. Men hvor må jeg? Den burde en ekstra DVD. Hvor fanden er den hen? Okay. Står der her. Det er netop Mutation. Ja, det kan man se faktisk, at det er en del af magten i en serie. Man kan se, der er noget, der hedder .hack sign. Det må jeg godt sådan der. .hack outbreak, det er træeren. Legend of Twilight, det er mangaen. Men DVD'en, den er der ikke. Nu er det jo 14 dages fortrydelsesret for det her, men jeg er rimelig skuffet. Fordi at jeg nemlig troede, at der ville være en DVD med det her. Jeg skal lige prøve på at se, om jeg kan på en eller anden måde få den tilbage. Der burde være en fortrydelsesret på det her, og det mener jeg også der. Fordi der burde være en DVD med den der. Nå, men vi ses alligevel. Ja, okay. I stedet for at jeg afleverer den tilbage, så vil jeg gerne sælge den. Men det bliver ikke en giveaway det her. Det bliver ikke en giveaway, men jeg vil gerne sælge den. Jeg vil gerne sælge den. Og jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal sælge den via eBay, DBA eller sådan noget i stil. Eller om jeg skal lave en form for aktion her på YouTube. Men det ved jeg ikke. Men jeg kommer til at sælge den. Det jeg i hvert fald kan love jer, det er, at selve forsendelsen bliver gratis for jer. Så den skal jeg nok betale. Men jeg kommer til at sælge den her. På en eller anden måde. Så ja, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal gøre det. Men jeg kan måske komme en kommentar på det eller sådan noget. Eller jeg kan måske komme ind Facebook, hvad det hedder, ting, halløjse på det. Men ja,
Men jeg kommer nok lige en link ned i beskrivelsen eller et eller andet. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal gøre det, men ellers så kommer der en update på det i hvert fald. Min anden ting, det er også, at hvis I gerne vil se beskrivelsen, så står der den der vis mere knap der. Hvis jeg trykker på den, så bliver den sådan udvidet, den der beskrivelse der, så husk at trykke på den. Så ja, jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal sælge den, men som I så, jeg har ikke gjort noget som helst med den. Altså, det eneste, jeg har gjort, det er lige at tage papiret af og åbne den, og så putte den i PlayStation, og så putte den tilbage igen. Jeg har ikke gjort noget andet med den overhovedet. Som I kan se, jeg har også den her papir ting på igen. Altså, jeg har bare sat den på igen, og jeg har ikke gjort noget andet med den. Den er fuldstændig ny, og det er fra Coolshop af, så det er fuldstændig legit, som I så. Men I så det i hvert fald lige før, at det var fra Coolshop af, så den stoler jeg på. Det håber jeg i hvert fald, I gør. Men ja, nu ser jeg, hvad der sker i hvert fald. Men vi ses. Peace!